Stark, Wix. Var det tilfældigt? Det er dumt. Ja, det er ikke en vilje. Han skal gøre mere for at undgå den. Ja, men det tror jeg faktisk ikke, han gør det. Thomas og Kalle. Hvad står du? Ja, ja. Ej, det er uden godt. Fejl er det egentlig. Nej, er du kører den nu? Ja, tillykke. Uden fejl er det egentlig. Så. Nej, det er det. Hvad står der? 0-0. Det er nok. Hver gang. Jeg er så nervøs for. Det er godt taget. Utrolig mange kommer. Det er flot, det er kom på. Nej, nej, nej. Snakker du om, altså, manden bag os, der ringer. Det er 3 meter eller noget. Første gang! Ja! Det er så bare en meget kold venstreben, han vælger at lægge til. Okay. Ej, kæmpe frispark derinde. Hvordan kan du ikke se det? Mangler bare lige det sidste. Seriøst, han har bare initiativ til ham der. Ja, jeg tror, han tæller som selvmord. Ja, lige meget. Så tager vi med.
han heller ikke. Det tror jeg sgu ikke. Det er ikke koster. Det vælger han sent, er det ikke rigtigt? Jo, men han skal lige vurdere det. Åh, oh, det er en god igangsætning. Nej! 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 Hvad? Og så siger han, gør sådan. Og det må ikke blive en chance. Nej. Han skyder selvfølgelig. Sådan. Ja, hvorfor ikke? Hey! Den er god, den der. Oh, yeah! Det er klart spil. Så skal du gøre noget kontrol i. Okay. Overblik. Ude af side. Skyd af den! Ja, ja. Godt, Kutter! Kom nu! Prik. Afsted! Den er god! Nej! Det er sgu ærgerligt, at de ikke vil spille. Som er med i første halvleg. Oh. Jamen det er jo ikke kun. Det er jo hele vejen rundt. Der har været lidt for meget drible John i dag. Hvad har vi der? Ja da! Nå, må lige at sige det. Det er lidt en signatur her. Scoring det der. Kræftet, man. Altid i feltet. Godt øj! Så kom med! Bare kør! Vi skal ikke stoppe med at spille. Jo, det er fint. Vi skal ikke stå stille, bare på grund af. Det er fandme en god tur ellers, Lodal! Nej, der er ikke. Nej! Den skal ind igen. Stærkt.